vil synge dem. Hvad? Jeg vil synge dem. Søn. Musik er ikke et rigtigt arbejde for en Sanchez-tyrefægter. Men jeg vil gerne være musiker. Nej, du skal fokusere. Din træning begynder med det samme. Din farfar Louis trænede mig, da jeg var på din alder. Vent, du blev ramt af en tyr eller i koma, ikke? Disse minder. Min eneste søn kæmper mod vrede sværvægtsbæster. Familietraditionen fortsætter. Yay! Og så kom dagen, hvor Maria skulle afsted for at studere i udlandet. De tre amigos måtte sige farvel.